Coronakrisen er historisk. Vi er Danmarks hukommelse, og du kan bidrage til Danmarks historie. Siden slutningen af marts har danskere indsendt deres foto, video, beretninger af, hvordan coronaen, pandemien, har påvirket deres liv. Privat, i familien, men også arbejdslivet, foreningslivet og socialt. Et af de første bidrag, vi fik, er at venteværelset på et hospital. Det er taget af en medicinstuderende den 12. marts, altså dagen efter Mette Frederiksen lukkede samfundet ned. Det er et meget sigende billede for den tilstand, vi alle var i på det tidspunkt. Et niveau 0. Det var et chok, at vi havde så alvorlig og smitsom en sygdom iblandt os. Vi har fået mange forskellige bidrag, der viser den nye hverdag. Det har mest været privatpersoner, der har sendt ind. Også for skoleelever, der af deres lærer har fået til opgave at lave en historisk kilde til Rigsarkivet. Deres coronahistorie, øjenvidneskildring af coronakrisen. Vi har fået rigtig mange billeder af hjemmearbejdspladser og hjemmeundervisning af børn, som der jo var i starten af nedlukningen. Vi kan se, at vi sad meget i spisestuen, men også at sofaen, kælderen og campingvognen blev taget i brug. Tomme gader og pladser har gjort indtryk. For eksempel Park Allé foran Rådhuset i Aarhus, der er helt tomt for biler og mennesker. En Storebæltsbro helt ryddet for biler. Eller en hovedbanegård uden det liv, der plejer at summe nærmest døgnet rundt. Vi har også fået mange nye skilte i samfundet med hold afstand. Kun 3 personer ad gangen ind i butikken. Eller ensretning, når vi er ude og gå en tur i naturen. Og med den gradvise oplukning af samfundet, også skilte, der fortæller, at nu skal vi bruge albuen til at komme ind og ud af toget. Så er der de store begivenheder i livet. Dem har der helt klart også været brug for at dokumentere. For eksempel bryllupper, begravelser, konfirmationer, der ikke blev til noget, nyfødte. Et brudepar, der blev gift den 23. marts, gjorde simpelthen en dyd ud af nødvendigheden og fik taget deres bryllupsfoto i en tom kirke med beskyttelsesmasker på. De skulle have fejret det med reception om eftermiddagen med fin bryllupskage og stor fest for 70 mennesker på kroen. Det blev i stedet for 10 mennesker hjemme i stuen. Rigtig hyggeligt, skrev bruden, men noget helt, helt andet. Vi har også fået fotografier af begravelser, og det har gjort indtryk her under coronakrisen. Som en skrev, billederne viser alt det, der ikke er. Familien, der ikke er der, strikkeklubben, der ikke er der, vennerne, der ikke er der, og afstanden, der hele tiden er. Billederne viser ikke, hvor stor en familie hun havde, og de viser ikke, hvor mange mennesker hun havde i sit liv. Covid-19 får hendes liv til at se fattigt ud. Der er heldigvis også født børn under coronakrisen, og dem har vi fået nogle dejlige billeder af. Noget af det mest rørende har været billeder af bedsteforældre, der har stået med næsen presset op mod terrassedøren for at se deres nyfødte barnebarn. Et forældrepar har indsendt et foto af deres barn, mens det blev undersøgt af en sundhedsplejerske. Barnet ligger godt beskyttet i en rudekasse, og sundhedsplejersken kan have kontakt til barnet, uden at skulle gemme sit ansigt bag en maske. Billedet viser den afstand, der er imellem os nu, men den viser også, at vi finder nye måder at leve på og nye måder at fungere på. Det kan vi også se af alle de foto, vi har fået af nye måder at være sociale på. For eksempel blev mange påskefrokost holdt online, hvor vi var sammen, men hver for sig. Og hvis vi er sammen rent fysisk, så er det med afstand. Alt bliver godt igen, som en har været så venlig at skrive på en sti. Det ved vi også her i Rigsarkivet fra andre epidemier i historien. Mens vi venter på det, så indsamler vi sammen med landets øvrige arkiver, Det Kongelige Bibliotek og Nationalmuseet, dokumentation af coronakrisen. En gang på den anden side får vi alle sammen, både som menneske og som samfund, brug for at forstå, hvad var det egentlig, der skete, og hvordan gjorde vi egentlig dengang. Vi håber, at danskere vil blive ved med at sende deres bidrag ind til os, også nu hvor samfundet er blevet lukket op, og vi skal færdes derude, men hvor der stadig er en smitterisiko. Din dokumentation af coronakrisen er vigtig.